Og var lige i gang med at prøve sådan at se, hvad jeg kunne gøre. Ja, det kan jeg lide. Okay. Oh, fuck os. Sådan der. Dammit, jeg hader, når jeg ikke kan skrive mere. Okay, hvad fanden var jeg gør? Nej. Sådan der. Må jeg se det? Hvad siger du? Må jeg se det, eller er du ikke Ja, færdig? nej, rund nu, rund nu. Jeg er stadig i gang. Er helt rolig. Helt roligt. Seriøst? Sådan der. Kan jeg ikke skrive? Ej, oh my god, seriously? Man kan ikke skrive så meget. Fuck. Jamen, det var nemlig det, jeg tænkte. Nå, jo. Så må jeg prøve at se, om jeg kan gøre det her så i stedet for. Det virker lige så godt. Jeg glemmer hele tiden det der. Sådan der, det ser jeg vist godt nok ud. Oh, hvor kunne det være sjovt at TP dig lige nu? Altså, jeg står lige ved siden af dig. Sådan der. Okay. Bare sådan for sjov, altså. Nå. Jeg har nogle fakler også. Skal du ikke have dem så? Jeg samler lige siblings. Sådan. Ja. Der er nogle 26 fakler der. De ligger bare der. Jeg regner også bare med at tage 26 med selv. Og vi skal ikke have kullet med. Og hold kæft, man, jeg har godt nok mange sådan. Hvor meget sne skal jeg tage noget sne med? Ja, gør det for en sikkerheds skyld i hvert fald. Ja, okay. Jeg tager noget gravel med også. Jeg har et ekstra svær med. Jeg har alle andre. Jeg har et svær og en bue. Ja. Jamen, jeg har det gode svær. Og så har du buen, så kører du bare med den jo. Ja, så kan det også være, at jeg bruger lidt svær, hvis de kommer for tæt på jo. Ja, helt sikkert. Lad os se. Jeg tager nogle stiger med. Og nogle stabs med. Bare sådan for en sikkerheds skyld. Man ved aldrig, hvornår man får brug for det. Nej, det er jo det, netop det. Nå, lad os komme afsted. Jeg tror, at det vil være rimelig fornuftigt. Jeg tager det der uld med. Ja. Faktisk, fordi så kan vi bruge det til at komme over. Der til den der græskar, eller ikke slutter græskar, hvad fanden snakker jeg. Og du har ikke hen og afleveret uldet nu, har du det? Nej. Nå, men så gør jeg lige det så. Så går jeg lige derovre. Ja, okay. Vi skal jo lige, vi skal jo bruge en af de der. Oh my god. Upsie. Vi skal bruge en af de her uld her til lige at så sætte i sejhedsmonumentet. Ja. Sejhedsmonumentet hedder det, hvis det er. Ja. Men jeg tænkte bare, at vi kan bruge ulden, hvis det er, ud over det. Hvad fanden er sket her? Der mangler glas. Ja, hvad? Blå. Der mangler et glas over den blå. Og der har været en Enderman heroppe, så. Fuck. Okay, jeg sætter lige. Jeg tror, de blev lavet, før der var Enderman. Ja, det tror jeg også, fordi. Oh my god. Jeg sætter lige nogle fakler her, bare lige sådan for en sikkerheds skyld. Der er godt nok glowstone her, men altså, ja. Det er ikke sikkert. Ja, det er jo ikke helt sikkert. Det skulle jo gerne være sådan, at de ikke spawner om natten. Det er jo. Nå, hvor det er. Du siger bare, når du har sat det. Ja, men jeg skal lige se. Der. Ah my god, hvorfor den laggede bare helt meget. Sådan der. Jeg har sat den pinke uld nu. Okay, er du klar? Ja, bare TP mig. Yes, cool. Nå. Men ja. Vi går hen og mod her. Sky Garden. Der! Hvad? Der. Det der. Der hvad? Der er kaktus. Det er det, det hedder. Det er det, den hedder. Aha. Kan vi lave det til mad overhovedet? Nej, det kan vi ikke, kan vi det? Nej, men vi kan lave det til maling. Ja, men det må vi ikke. Nej, det må vi jo ikke. Det er derfor, jeg tænker. Ej, my god, der går nok langt ned. Langt? Nej, det er ikke. En. Nu. Fuck. Nå.
sprint over. Jeg kan bruge nogle af de her stabs her. Der var den der vel, det der ned. Og der. Sådan der. Tada! Og det handler bare om, vi lige skal slå til de her kaktusser her. Vi gør bare sådan her. Til Søren. Nej, nej, lad være med at slå dem alle sammen ned. Nej! Oh, fuck. Det var det, jeg sagde til dig. Jeg slog kun én ned. Wow. Jamen, det var det, du ikke skulle gøre, nemlig fordi... At på den måde, så kunne vi jo stadigvæk holde mobs uden for banen jo. Eller uden for vores... Det gør vi da alligevel. De falder der bare ned. Hvis de er dumme nok i hvert fald. Ja, okay. Okay. Ej, der nu er. Hint. Du kan farme alle typer af ting her. Ja. Selv snibbolde. Snibbolde, okay. Oh, der er tre! Ja, men er der græs også? Ja, det er der også. Er der det? Seriøst? Nej. 12 græs. Seriøst? 12 græs, ja. Nice. Jeg fik et frø. Nej! Skal du ikke bruge en en hakket, eller hvad hedder den? Nej, yes, jeg fik også et. Cool, det kan vi tage med tilbage. Så har vi bare, så tager vi jo bare derfra, jo, kan man sige. Ja. Vi skal jo ikke rigtig bruge græsset til noget, altså vi skal jo så bare bruge de her seeds, de her frø her, til at kunne lave mad og så videre. Du har stadig de her brød med dig, har du det? Jo. Okay. Den her ser rimelig stor ud også, sætter med. Wow. Skal jeg lige tage noget jord med os? Ja, det tror jeg godt. Det tror jeg ikke, var noget problem i hvert fald. Men åbenbart, så det ikke livsvigtigt, fordi vi har en 30 stykke sådan noget sten. Men altså, så kan vi altid tage det med her, så kan vi altid bruge det her til senere. Hold kæft, det lægge der, mand. Hæft, det her, det går nok stort. Der er bare mange træer her. Det er vist noget med, at hvad hedder det? Det er vist noget med, at endermænds, de spawner ind i træerne. Så det har, jeg har oplevet i hvert fald, at de kun spawner sådan ind i skove og så videre. Sådan. Sejt. Ja, af en eller anden grund. Eller, hvor eller der er teat. Eller ude på sådan en hvad siger du? Jeg har fandt teat. Ah, cool. Ja, jeg har også nogle stykker. Jeg har en 5 stykker nu her. Jeg har 2. Haha, så er jeg bedre end dig, eller sådan noget stil. Ej, der er stadig flere nu. Okay, nu bliver det lidt drils det her med den her... Med det her, hvad hedder det, træværk her, for nu kommer til at stå i vejen. For alt. Nå, men jeg prøver lige at kravle op i et træ, så prøver lige at se, hvor vildt det er, vi skal. Tag et af de høje træer. Jamen, der er et af de store træer her. Der er et her i midten her. Det er lige herovre. Der kommer nogle store træer her i hvert fald. Ikke umiddelbart noget. Åh, hvad? Og der er sukker også. Åh, der er is. Ja, vi skal have det sukker med her også. Ja, vi har det faktisk. Vi har fakkel til vand, så... Sådan der. Der er lys. Ah, så er det nok der, vi skal ned. Er det ikke det? Eller hvad? Prøv lige 2 sekunder. Lad mig lige kigge andre steder. Nå, det er bare glowstone, der er dernede. Nå, okay. Det kan jo godt være, der er noget dernede. Kan det ikke? Der er så... Jeg kan se en brun svamp. En gul svamp? Brun. Nå, tag den med. Nice, så kan vi få lavet en masse... Nå, men jeg kommer ned til dig. Det ser ikke rigtig ud til, at der er noget sådan... Umiddelbart. Jeg kan se flere brune svampe. Nice, der er også nogle her. Yay. Der er flere her også, hold op. Nu skal du ikke dø for... Nu skal du ikke... Vel, nu skal du ikke falde. Jeg falder heller ikke, jeg prøver at dræbe et skelet. Jamen, som i dø. Sådan er nu har jeg den. Jeg forstod godt. Nå. Der er mere her, hold op mand, og der er også en mulighed for at falde ned. Upsi. Jeg har 2 brune svampe. Ja, jeg får... hold kæft mand, jeg var... jeg havde lige... Bange jeg kan sige, hvor vi skal hen. Jeg vil falde her. Jeg har fundet et sted også med. Nice. Jeg har fundet en kiste. Yeah. Nå, der er også en kiste ind. Jeg har fundet en til kiste. Hvorhen? Nej, der har vi sikkert været nede. Hva? Nej, der har vi det ikke. Nej. Har vi ikke været dernede? Nej, det er jeg ret sikker på, at vi har. Okay. Jamen lige kommer over her. Er der noget her? Upsi. Nej, det ser ikke ud til, at der er noget her i hvert fald. Så der skal vi ned.
Hej lille Enderman. Hvordan fanden kommer vi derned? Jeg tror vi... Ja, jeg tror vi er nødt til at komme ovenpå igen. Ja, den behøver ikke. Hvad? Hvad så? Smelt, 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 smelt. Nå, smelt, så laver det om til vand, eller hvad? Ja, hvis det gider smelt. Smelt, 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 smelt. Det er is, der smelter, det er ikke sne. Ja, det er is, der smelter, ja. Nå, ja. Kan lige så godt bare lide den. Nå, okay. Den pynter så fint. Hopsi. Kan vi samle is op? Det kan vi, hvis det kan vi det. Nej. Nej. Fandt os. Hvis bare vi havde en spand. Er der ikke noget ind under isen her, eller det? Nej, det er det ikke. Indlandsisen. Haha. Ha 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 ha. Nå, men lad os prøve at gå op af her. Så prøv at se herop. Fordi du er heroppe i den her retning her. Åh, oh, der er en zombie. Dø! Sådan der. Og jeg har en fejlkrig. Uha. Ja. Apropos dø. Jeg havde et tidspunkt, hvor det, jeg var sammen. Eller min lille søster, hun kørte sammen med min... Åh, oh, der er en endermand. Lige 2 sekunder. Jeg skal lige slå om hjælp først. Nej. Sådan der. Og jeg mangler mad. Jeg er sulten. Åh, der er zombier. Lige 2 sekunder. Jeg havde ellers lige smidt brød til dig. Hvad siger du? Jeg havde lige smidt brød til dig. Har du brød? Jeg har 3. Hvad siger du? Jeg har 3. Jamen så giv mig lige noget brød i stedet for. Så jeg ikke skal dø til det, det her. Det står herovre. Eller ligger herovre. Hurtig. Nej, det er en brugsvamp. Så er det lige meget. Nom. Det var dejligt. Skal jeg lige æde noget af det her rådenkød også? Whatever. Og nej. Skal jeg bare være forsigtig, at jeg ikke dør nu. Det er dernede. Jeg kan se det nu herfra. Nå, nej.